Det er den 1. juli 2023, og for knap et år siden, der kørte min kone og jeg over 4.000 km gennem Europa i sådan en lille Fiat 500 elbil. Og hvis du vil se, hvordan det gik, så er der et link i beskrivelsen til videoen hernede. Nu har vi fået den bil, vi rent faktisk havde bestilt, som nemlig er en Cabriolet. Og fristelsen omkring at kunne køre rundt i Norditalien i sådan en åben bil var simpelthen for stor. Så vi havde regnet med, at vi ikke skulle gøre det igen, men det gør vi. Så lad os komme afsted. Så er vi nået til første ladestop, og nu skal vi prøve vores BeCharge-kort, fordi Enalex eller JuicePass, som mange sikkert kender, de er lukket i Europa. Der kan man kun bruge i Italien nu. Men BeCharge har lidt det samme med en stor pakke, 500 kW for 175 €. Så det satser med, vi kan bruge, fordi de virker her på Ionity, som vi godt kan lide, og som fungerede rigtig godt sidste år. Mens vi lader her ved Ionity, Vordingborg, og ja, vi er ikke nået til færgen endnu. Der er ca. 175-77 km hjemmefra ned til færgen. Og det kunne vi måske godt lige nå, men sådan en dag som i dag var regnvejr, så ville det være knebent, og så ville vi ikke have mange procent tilbage på den anden side fra i Rostock. Så derfor så har vi lavet stop her, for at lade godt op. Mens vi gør det, så kan jeg fortælle lidt om, hvordan den her tur er planlagt i år. Fordi det bliver lidt anderledes end sidste år. Fandt ud af, at det der med at køre meget lange stræk hver dag, når man skal lade så meget, som man skal i sådan en lille bil der, det er lidt irriterende. Så vi har lavet mere en roadtrip. Så i dag kører vi til Berlin. I morgen kører vi til Prag, hvor vi har et par dage. Og så kører vi til Salzburg, og har en overnatning der. Og så kører vi ned til Verona, hvor vi skal være i 10 dage. Så det er planlagt, at vi kun skal køre sådan 400-500 km hver dag. Så vi forhåbentlig ankommer i vores destination mellem 16-17 tiden, så man også kan nå at få lidt ud af eftermiddagen og aftenen. Nu må vi se, hvordan det går. Nu er vi i hvert fald snart klar til at køre ned til færgen og komme til Tyskland. Vi tager lige en lille top-up her, fordi vi havde 117 tilbage ned til Ionity, hvor vi lavede inde i Berlin. Vi har 130 på i range, og vi bruger lidt mere i dag, for det er både modvind og regnvejr og alt muligt andet. Så for ikke at få alt for meget rækkeviddeangst og ikke lige presse citronen, så tænkte vi lader lige op her. Og det skulle virke med vores Trusty Ellie-kart. Det står på deres app, og det hedder, men det virker ikke. Man kunne ikke starte opladningen. Heldigvis så har vi jo alle vores ladebrikker fra sidste år, inklusiv en Shell Recharge, som er gratis at have, og godt kan være lidt dyr at lade med. Så den virkede. Så nu betaler vi, hvad det koster, og lige får bare lidt ekstra 10-15% på, så kan vi køre ned og lade resten på Ionity. Men endnu en grund til, at det er godt at have lidt forskellige ladebrikker med, når man er på tur, så man ikke står i en situation, hvor man ikke kan lade, når man gerne vil. Så fik vi ladet her ved Ionity. Vi kom ud på en kæmpe omvej på marker og alt muligt. Jeg tænkte, hvad søren, jeg synes ikke, den lå så langt fra motorvejen. Men det viser sig, at det var vores navigation, der havde fundet ud af, at der var mega kø på den motorvej, der ligger lige heroppe. Så den sendte os på en lille sightseeing. Det var nok meget godt, fordi køen rykkede sig overhovedet ikke, så der kunne vi have siddet rigtig længe. Det betyder også, at vi brugte ikke så meget strøm, så vi endte med at ankomme med 17%, så vi havde ikke behøvet at lade de der
en lille smule. Vi fyldte 5 kWh på det forrige stop. Men det var nu meget rart, så vi var på den sikre side. Nu har vi lavet her en lille halv times tid, var lige over på den der tankstation, der ligger lige derovre. Og få en kop kaffe og en pizza slice, og nu har vi masser af strøm på. Så nu kører vi til Berlin. Det var egentlig bare det her ene ekstra stop, vi skulle have, og så kan vi komme helt til Berlin. Så er vi ankommet til Hotel H10 i Berlin. Det sjove er, at man siger jo normalt, at hvis man kører 110 i stedet for 130, så kan man spare omkring 20% strøm. Men faktisk det sidste stykke her, der kørte vi mellem 120 og 130 det meste af vejen, men vi brugte mindre strøm end i morges, da vi kørte 110. Og det var simpelthen fordi, at i morges der regnede det, som I så, en del, og det blæste. Så det skal man lige have med i beregningerne, især når man ikke har så meget batteri, at vejret kan have en ret stor indflydelse på ens rækkevidde. Men nu er vi ankommet, skal vi finde noget parkering. Der skulle være noget lavet mulighed herinde i garagen, så lad os se, om det kan lade sig gøre, ellers må vi ud på gaderne og finde noget. Så kom vi ind i garagen, og der var lavet mulighed. Det er jo helt perfekt. Det koster 23 € for at parkere, inklusiv strøm, så det kan man ikke sige noget til. Nu vil vi gå op og finde vores værelse. Så siger vi farvel til Berlin H10 Kudamm hotellet. I dag kører vi til Prag, 361 km, så 2 ladestop bliver det nok. I den ideelle verden kunne vi nøjes med 1, men det ville nok lige være præsten. Så det burde ikke tage så lang tid, og vejret er fint. Men så er vi afsted. Så kom vi til ladestedet, som stod fint på Elli-kortet, men de er sgu ikke åbnet endnu. Så er det jo godt, man har lidt ekstra range på. Man skal altid lige have en buffer, så man kan komme til den næste stop. Så det prøver vi lige at finde. Der skulle jeg ikke så langt herfra. Og der var en 200 meter væk, så vi håber, den virker med Elli-kortet. Vi havde ikke så meget held med det sidst, men det prøver vi nu. Så er vi nået til Tjekkiet og til Ionity igen. Og nu er der ikke så langt til Prag, omkring 70 km. Så kan jeg lige vil sige en lille ting omkring, hvordan jeg beregner, hvor meget vi skal lade. Fordi den der rækkevidde, der står i bilerne, den ændrer sig jo hele tiden afhængig af, hvordan man kører. Men jeg har efterhånden fundet ud af, at i vores bil 10% svarer til ca. 20 km på motorvej med 110. Og det vil sige, hvis den her strækning, vi skulle køre nu hernede til, der var 122 km. Det vil sige, at jeg skulle i hvert fald have 60% på batteriet, og så lige lidt ekstra som en buffer, som vi så lige før. Så 75 måske. Og det er egentlig en meget god tommelfingerregel til, hvor meget man behøver at lade. Så her, hvor vi kun har 70 km til Prag, så behøver jeg strengt taget kun at have omkring 40% på batteriet, 40-50% på batteriet, før vi kører videre. Det kan være, at vi lader lidt mere, går vi lige en tur, men det er en meget god tommelfingerregel til at finde ud af, hvor meget man har brug for inden næste ladestop. Så nu lader vi lige op. Så er vi vel ankommet til Prag. Nogle gange med hotellerne, så er det ikke altid, man kan få at vide, om de har mulighed for at lade. Det vidste vi for eksempel ikke med det her hotel. Men en gang imellem, så har man lov til at være heldig. Så nu har vi 100% strøm til, og vi skal afsted igen. Og det er jo altid. Så har vi haft 2 hyggelige dage i Prag, og nu er det til at køre videre. Vi skal cirka 360 km
sydover til Salzburg i Østrig, så nogenlunde samme længde, som da vi kørte fra Berlin og her til Prag. Og da vi jo har fået lavet bilen 100% op her på hotellet, så betyder det 2 ladestop i den lille Fiat. Som du måske har bemærket, så planlægger jeg vores ladestop på forhånd. Plotter dem ind i min Apple Maps app, så jeg nemt kan vælge dem. Og grunden til at gøre det, det er fordi, så jeg kan sikre, at de virker med de ladekort, jeg foretrækker at bruge. Hvorfor det skal jeg nok vende tilbage til på et senere tidspunkt. Men lige her vil jeg bare fortælle om det første ladestop, vi skal stoppe på i dag. Fordi der måtte jeg lige bruge lidt ekstra tid, da jeg havde fundet det. Jeg fandt det inde i Elli-appen, og da jeg så slog det op over i Apple Maps, så kunne jeg se, at ganske rigtigt på nøjagtigt samme punkt, som Elli-appen viste, at der ville være en ladestation, der viste Apple Maps også et fint lille grønt mærke, at her skulle også være en ladestation. Nu var der bare det, at når jeg kiggede på oversigten over stedet, så kunne jeg se, at det så ud som om, at ladestationen var midt inde i en bygning, som på ingen måde lignede et sted, hvor man kunne lade sin elbil. Og som vi har set tidligere, så bare fordi en ladeapp fortæller, at der er en ladestation, så er der ikke nogen garanti for, at den rent faktisk er i drift eller virker. Og da det samtidig, den her ladestation samtidig så ud til at ligge lidt ude i sådan et industrikvarter i et eller andet random sted i Tjekkiet, og også var fra en lokal tjekkisk ladeudbyder, som jeg ikke kender, så vil jeg godt lige sikre mig, at der rent faktisk var et sted at lade, inden vi kørte afsted. Og det jeg gjorde, det var, at jeg brugte den app, der hedder PlugShare. Og PlugShare, det er en app, hvor man crowdsourcer ladepunkter. Det vil sige, det er elbils ejere, der opdaterer de forskellige ladepunkter. Man kan rate, om man har haft mulighed for at lade eller ej, og det giver også så punktet en rating fra 1 til 10, som er sådan en indikation af, hvor stabilt er det her ladepunkt. Tit er der også nogen, der har postet billeder, så man kan se på forhånd, hvordan ser omgivelserne ud, hvor ligger ladepunktet. Og vigtigst af alt, ofte så er placeringen af de her ladepunkter mere præcis, end det nødvendigvis er i ladekortudbyderens app. Og det var også tilfældet her, for det viste sig, at i modsætning til der, hvor Elli-appen sagde, at ladepunktet var, så var det faktisk på den anden side af vejen, lidt ned ad en sidegade. Og da jeg havde fundet det punkt, så kunne jeg flytte min lille kikkert på Apple Maps, den som i øvrigt ikke findes i Danmark, som det eneste land i Europa. Det må jeg vel gerne fikse, tænker jeg. Men den kunne jeg flytte ned og på det punkt, hvor ladestander skulle være, og ganske rigtigt, der var den. Der var endda 2 ladestander, hvilket ikke er så normalt på lynlader i Tjekkiet. Der er nemlig ikke så mange af dem. Så nu er jeg rimelig fortrøstningsfuld ved, at vi kan lade der, for laderen havde en god rating. Jeg kan se, at der var 2 standere, så der er lidt at vælge imellem. Og så satser vi på, at det nok skal gå. Det er cirka 150 km, vi skal køre i første stop, og det kan vi så gøre nu. Nå, nu bliver det spændende. Nu skal vi se, om vi kan finde den der lader der, om den er der, hvor kortet sagde den var. Så hvis jeg kunne se, så skulle jeg ned rundt om hjørnet her. Jeg er i tvivl om, jeg kan komme den her vej rundt om, eller den anden vej rundt. Jeg tror, det er der. Hvad? Tror du, det er længere hen? Det tror jeg ikke. Det ved jeg ikke. Det er en til... Ja, det er en til en parkering. Så må jeg lige prøve på den. Det er på den modsatte side af den der tankstation. Kan vi tage den anden vej? Ja, men jeg tror ikke, vi kan komme den anden vej rundt. Jeg tror, man kan køre igennem her. Det er spændende. Nej, se nu der. Der var der så lige et par lader, og der er ordentligt købet plads. Så skal vi bare lige bag om den der lille Peugeot. Så satser vi på, at kortet virker. Det ser sådan ud. Og der er en 75 kW her. Det er fint. Vi kan maks lade med 85, så det går nok. Vi fik købt en lille sandwich inde på tankstationen her ved siden af. Fik tisset af og fik en kaffe. Og nu er vi sådan set allerede klar til at køre videre. Normalt bruger jeg ikke så lang tid på at undersøge, hvor en ladestander ligger, men lige i det her tilfælde synes jeg egentlig, det var meget rart, fordi
der hvor den ifølge kortet var, det var på den bygning derovre bagved. Og vejen ind her, den er ensrettet, så hvis jeg var endt derovre, så kunne jeg ikke lige nemt komme herind, så skulle jeg finde rundt bagom og så videre. Så det, i det her tilfælde var det meget rart, at man var sikker på det. Det var meget fint, at vi var færdige med at lade, for de der gutter, der kom der, de var teknikere, der skulle opgradere ladestanderne med et eller andet. Så de er i fuld gang med at lukke dem op og sikre, at de spiller, går jeg ud fra. Så heldigvis så havde vi allerede fået nok strøm på, så vi kunne koble fra. Vi er nået til vores sidste ladestop i dag med Ionity her omkring 95 km fra Salzburg. Vi har stadigvæk 31% strøm på batteriet, fordi der var ikke så mange steder, vi kunne køre over 100 km i timen på den her strækning, så vi har kun brugt 14,6 kWh per 100 km. Men det gør egentlig ikke så meget, fordi vi skulle lade en gang inden Salzburg, så det betyder bare, at vi ikke behøver at bruge lige så lang tid her, som ellers, eller som hvis vi havde kørt lidt længere. I øvrigt et virkelig veludstyret ladestop det her. Der er Ionity-ladere her, som I kan se. 6 styks. Så er der Tesla Superchargers, så er der nogle Smartric et eller andet på den anden side, og der er også nogle derovre. Så her er der rig muligheder for at lade op, hvis man har behov for det, og så kan man så gå på Burger King og få lidt at spise. Så alt i alt et fint stop, og vi charger nu her, så vi lige har nok til at komme til vores hotel i Salzburg, og så er det slut på dagens tur. Så er vi færdige med at lade her. Vi har lavet i 21 minutter, så vi har allerede 84% på. Så meget vi slet ikke behøvede at lade. Vi kunne nøjes med at have lavet her i 10 minutter og kørt videre, men vi snuppede lige en eftermiddagssnack på McDonald's, og så går tiden jo med det. Men næste stop, Salzburg. Så kom vi til Salzburg. Hotellet de havde et ladestik, sagde de i garagen, men det var sådan et til en mormorlader, og der var ikke noget jordstik i, så vi kunne ikke sætte stikket i. Men nu er vi kommet i parkeringsanlæg, der ligger lige ved siden af hotellet. Og der har de fine ladere her hele vejen rundt, som man så aktiverer med sit adgangsbillet. Nu har vi fået betalt adgangsbilletten, så vi ved ikke helt, hvordan vi kommer til at betale for det, men det finder vi ud af. Ja, så lader vi på Ionity. Vi er 65 km fra Innsbruck, og i dag er vi på vej mod Verona, vores sidste stræk i den her roadtrip mod Italien. Vi har omkring 450 km i dag, vi skal køre så lidt længere end i går, men startede med et fuldt batteri. Vi jo lavet fint op i parkeringshuset der, og det fungerede fint. Man betalte bare i parkeringsautomaten og også betale sin parkering. Så vi skal have 3 ladestop i dag, og det her det er det første. Så regner jeg med, at vi tager et på toppen og Brennerpladsen, og lige topper lidt op. Der skal vi nok ikke lade helt op til 85%, måske bare en 70 stykker, fordi nedad bjerget, der bruger man ikke så forfærdeligt meget. Og så har vi vores sidste stop i Trento på vej ned ad bjerget, hvor der er cirka 100 km tilbage til Verona. Så lad os se, hvordan det går. Foreløbig så lader vi i hvert fald fint her. Så fik vi lavet lige lidt over 20 minutter. Kom op på 85% igen. Det var ikke mere tid, end vi alligevel lige brugte på en tissepause og købe en is og så videre. Så egentlig ikke noget synderligt spilletid. Men nu kører vi mod toppen. Så lavede vi ved Ionity på toppen af Brennerpladsen. Vi har allerede 41% på, vi brugte ikke så meget på at køre op. Og vi har 137 km ned til næste stop. Så i min tommelfingerregel, så skulle vi bruge 70% på at komme derned. Men det går også ned ad bakke, så jeg ved faktisk, at vi kommer til at bruge noget mindre. Så hvis vi bare har 70% på batteriet, så burde vi have nok. Og
Det burde ikke tage sindssygt lang tid. Vi lader lige nu med 72 kW, og har allerede lavet 2%, mens jeg har stået her og snakket, så vi holder lige en kort pause, så kører vi videre. Vi lader simpelthen hurtigere, end vi kan nå at gå rundt og lige holde en tidspause. Så nu flytter vi lige bilen, så andre kan komme til. Så kan vi også lige tage lidt frokost her. Der er sådan et outlet lige herovre, hvor der er lidt restauranter. Fordi det er ved at være frokosttid, vi er ved at være sultne. Så har vi sidste ladestop inden Verona. Tredje ladestop i dag. Det bliver en kort et. Vi har stadigvæk 40% strøm, så vi brugte omkring 51% på at køre 140 km ned ad bjerget. 12,9 kWh per kilometer. For det går ned af det meste tid. Men nu topper vi lige op, og så kører vi det sidste stykke. Så nåede vi frem til vores Airbnb her i Verona. Sidste tur gik helt efter planen, stille og roligt. Vi kan ikke lade her på ved lejligheden. Jeg har altså en fin garage, men der er ikke nogen mulighed for at lade. Men vi skal være her i 10 dage, så der bliver nok rig lejlighed til både at køre lidt rundt og også få ladet op, inden vi skal afsted igen. Men indtil videre så nyder vi det gode vejr og den gode udsigt. Jeg sidder her i vores lejlighed i Italien og nyder en stille espresso. Og jeg har jo lovet tidligere at fortælle lidt om ladekort og hvorfor det er, jeg planlægger vores ladestop på forhånd. Og det vil jeg gøre nu. Hvis du er ny elbilsejer, så tænker du måske, jamen ladestop, er det ikke bare, man kører ind, plukker i, betaler med sit dankort, og så er man videre. Og der må jeg nok skuffe dig og så sige, nej, sådan er det desværre langt fra de fleste steder. Der er begyndt at komme nogle ladestandere, hvor du kan betale med et dankort eller et betalingskort, og ikke behøver at være oprettet som kunde eller have en app eller noget som helst. Sjovt nok er det primært på tankstationer, så det er måske fordi de ligesom er vant til infrastrukturen, men faktum er, at det er mere undtagelsen, der bekræfter reglen, end det er sådan, det er. Som hovedregel, så skal du starte opladning på en ladestander, så skal du have en app. Hvorfor det er sådan, det ved jeg ikke. Jeg tænker, det har noget med økonomi at gøre, at det måske er for dyrt at have indløsningsterminaler på alle de her forskellige standere. Men uanset hvad, så er det virkeligheden anno 2023. Så tænker du måske, jamen er det så bare ligesom nede i min lokale kiosk, hvor han ikke har en dankortterminal, men så tager han MobilePay, så jeg skal bare have en MobilePay-app, og så kan jeg bruge den. Og nej, det er det så heller ikke. Fordi der er rigtig mange forskellige firmaer, som opstiller ladestander rundt omkring i Danmark og i Europa, og de har sjovt nok alle sammen selv deres egen app. Så det vil sige, Clever har en app, Ion har en app, Monta har en app, Spiri har en app, Nordlys har en app, osv. osv. De er så også godt klar over, at du kommer ikke til at have 27 forskellige apps på din telefon. Det er jo virkelig bøvlet, hvis du skal have en ny app til hver ny ladestander, du kommer til. Så derfor er der rigtig mange af dem, der har lavet det, der hedder en roaming-aftale med hinanden. Det er lidt ligesom vi kender det fra mobiltelefoner. Så hvis du for eksempel har et mobilabonnement i Danmark hos UC, og du tager til Tyskland, hvor UC ikke har noget netværk, jamen så har de en roaming-aftale med et tysk mobilnetværk, og så kan du bruge det i stedet for, uden at skulle være oprettet som kunde der, eller have deres app, eller noget andet. Og det fungerer lidt på samme måde med roaming. Men der var det, selvom en app understøtter roaming, så er det ikke sikkert, at den understøtter alle andre ladestander. For det kommer an på, om de har lavet en roaming-aftale med den ladestander, du kommer til. Vi kan tage Clever som et eksempel. De er den største udbyder i Danmark, så der er nok rigtig mange, der bruger. Og havde du spurgt mig for 1,5 måned siden, så ville jeg have sagt, nej, men det kan du slet ikke, fordi der havde Clever ikke roaming. Men de har faktisk lige her i juni 2023 indført roaming-mulighed i deres app, både i Danmark og i dele af Europa. Og det betyder, at har du en Clever-app, jamen så kan du godt starte ladning på en stander, der ikke er en Clever-stander. Bare ikke dem alle sammen. Fordi Clever har kun aftaler med 14 forskellige udbydere lige pt, og der er væsentligt flere end 14 forskellige ladenetværk i Europa. Det er lige før jeg tror, der er 14 bare i Danmark snart. Så
ja, du kan godt bruge din Clever-app til at starte på andre ladestandere end Clever, men ikke nødvendigvis den alle sammen. Og en lille ekstra krølle på det, nu sidder jeg her i Italien, og en af de udbydere, som er i Italien og i det meste af Europa, er Ionity. Og dem samarbejder Clever sjovt nok også med, bare ikke i Italien. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg kan godt finde ladere i Clever-appen i Østrig og i Tyskland og i nogle andre steder, men ikke i Italien. Så havde jeg kun min Clever-app, så ville jeg ikke kunne lade hernede. Heldigvis så er der andre apps, som dækker bedre, så du behøver ikke at have 50-100 forskellige apps på din telefon for at kunne lade. Men du skal nok regne med at have i hvert fald et par stykker. Det er nemlig også sådan, at bare fordi man har et ladenetværk, og man tilbyder roaming, så er det heller ikke sikkert, at man tilbyder roaming på alle sine standarder. Vi kan tage Clever igen som et eksempel. Jeg har en app, der hedder Ellie, hvor jeg har et abonnement, som er det, vi bruger i det daglige derhjemme. Og i den app, de har en roaming-aftale med Clever, så jeg kan godt starte ladning på en Clever-lader via min Ellie-app, og til den pris, jeg har aftalt med Ellie. Med mindre det er en lynlader, fordi dem har Clever nemlig ikke åbnet for andre end deres egne kunder. Så hvis du skal lynlade hos Clever på alle de her fine nye store lynladestationer, de sætter op rundt omkring i landet, så skal du være Clever-kunde. Der kan du ikke bruge nogle af de andre udbydere. Det er jo en lille smule nederen, men det er nok noget at gøre med, at der ikke rigtig er nogen regulering på markedet. Man kunne godt ønske sig måske, at der var et krav, at man som minimum skulle stille sit netværk til rådighed for andre operatører også, så der var lidt interoperabilitet. Man kan håbe, at Clever de måske åbner, nu hvor de selv roamer på andre lynladere, så vil det jo være meget passende, hvis de også ligesom stillede deres egne lynladere til rådighed for nogle af de andre netværk. Vi må se, hvad der sker. Lige pt, så er det lukket land. Som du nok kan fornemme, så er hele det her lademarked en lille smule det vilde vesten stadigvæk, så man kunne godt håbe på, at der måske kom bare en lille smule regulering, men jeg tænker, at det retter sig hen ad vejen. Og jeg vil så stadigvæk sige, man skal ikke være bange for at køre på lang tur i sin elbil, hvis man bare forbereder sig en lille bitte smule, blandt andet ved at få nogle gode råd, som du får nu, så kan det sagtens lade sig gøre, også selvom man har en elbil med et lille bitte batteri som vores Fiat 500e. Man skal bare nødt til at være en lille smule opmærksom og planlægge en lille bitte smule. Og det leder os hen til, hvorfor jeg så planlægger min ladestop på forhånd. Fordi for det første så er en af grundene, det er, at vi har det her lille batteri. Fordi det betyder, at man lader typisk op til 80-85%, når man lynlader på farten, fordi de sidste 15% tager enormt lang tid. Og i Fiat'en, der betyder det, at jeg har sådan en effektiv rækkevidde mellem ladestop på omkring 150 km. Det betyder også, at fra det ene ladestop, så skal jeg altså finde en lynlader, der ligger sådan mellem 130 og 150 km fra den, for ligesom at have et optimalt flow, så jeg ikke skal lade alt for mange gange. Og det begrænser selvfølgelig lidt, hvilke lader jeg kan vælge mellem. Havde jeg nu haft en elbil, der var som elbiler er flest, så havde jeg måske haft en rækkevidde på omkring 300 km på motorvejen. Og så var det jo straks langt nemmere. Så tror jeg, bare vi havde planlagt et ladestop ad gangen, så det vil sige, mens bilen holdt og ladet, så vil jeg kigge ind i min foretrukne app, og så vil jeg sige, inden for de næste 200-300 km, hvor passer det også at lade, hvor er der en stander, vi kan bruge. Men i og med, at vi har så lille batteri, så er det meget rart lige at kunne planlægge. Den anden grund til, at jeg planlægger, det er, at jeg ikke bruger nogen tilfældig app. Jeg har nogle bestemte apps, jeg helst vil bruge, og det er på grund af prisen. Som jeg sagde før, så er lademarkedet, det er sådan lidt det vilde vesten, og det betyder, at prisen per kilowatt, den svinger ekstremt meget, kan svinge ekstremt meget, afhængig af, hvilken app du bruger, hvilket abonnement du har, og hvilken standard du lader på. Og det er ikke ligesom vi kender det fra benzin og diesel, hvor der ved vi alle sammen godt, jamen hvis du tanker på motorvejen, jamen, så er det en 10-15% i hvert fald dyrere end nede på tanken, der ligger lidt ude på landevejen. Sådan er det ikke. På de her ladestander, der kan prisen svinge op til flere 100%, afhængig af, hvad for en app, eller hvad for en abonnement, du starter din ladning med. Vi kan tage et eksempel. Jeg kan godt lade på Ionity, som sagt, med Clever, bare ikke her i Italien, men i hvert fald i resten af Europa ser det ud til. Der betaler jeg 6,49 kroner per kilowatt-time
hvis jeg lader med mit Clever-app. Hvis jeg lader med min BeCharge-app, som er den, jeg bruger, det vender jeg lige tilbage til, så kan jeg lade for 2 kroner og 67 øre. Det vil sige en forskel på omkring 243%. Så man kan sige, hvis du gerne vil både køre grønt og økonomisk, så er man også nødt til at planlægge en lille bitte smule. Desværre så kan jeg ikke anbefale en bestemt app eller sige, hvad er billigst, fordi jo, jeg kan godt sige, hvad der fungerer lige nu, men det ændrer sig hele tiden. Sidste år, der havde vi stor glæde af den app, der hed Bonnet. De havde sådan en kilowatt-time pakke, hvor man købte 200 kWh til en fast pris, og så kunne man lade dem, og hvis man ladede mere, så beholdt man den til den der faste lave pris, som var under 3 kroner per kilowatt-time. De har så ændret deres forretningsmodel i mellemtiden, så nu har de ikke de der pakker mere, og de er ikke rigtig interessante prismæssigt mere. Så er der rigtig mange danskere, der har brugt dem, der hedder NLX, også kendt som JuicePass. Det er et italiensk firma, de havde noget tilsvarende, hvor du også kunne tegne et månedsabonnement, hvor du så hver måned forudbetalte for et vist antal 100 kWh, som du så kunne bruge. Hvis du så ikke brugte dem alle sammen, så var de tabt, og brugte du mere, så var det dyrere. Det var så deres forretningsmodel. Men, og det var egentlig den, jeg havde regnet med, at vi skulle bruge på den her tur, men lige for omkring en måneds tid siden, så lukkede de ned for det i alle andre lande end i Italien. Så den kunne vi heller ikke bruge. Og det ledte mig så hen til den, der hedder BeCharge, som også er et italiensk firma, som fungerer lidt på samme måde, som NLX gjorde. Der har jeg kunne købe en pakke med 500 kWh, som jeg har en måned til at bruge. Og den har jeg givet 175 euro for. Så det giver en pris på ca. 2,67 kroner per kilowatt-time, hvilket er ganske fornuftigt. Den bruger jeg så som supplement til mit Elli-abonnement, som er det, vi bruger i det daglige. Vi har ikke nogen ladestander derhjemme, så vi er ligesom afhængige af at skulle lade på offentlige standere. Og der kan man sige, at Elli de har sådan et abonnement, som koster, da vi tager det kostede 45 kroner om måneden, og det giver mig så en fast pris på 2,90 kroner på langsomme AC-lader og 3,65 på de fleste lynlader, altså omkring 1 krone mere end her, men dog stadigvæk fornuftigt. Lige på nær Ionity-laderne, som vi har haft ret stor glæde af, men der skal man have et dyrere månedsabonnement på det her, for at få en god pris på dem også. Og da vi ikke bruger dem så meget i hverdagen, så har vi ikke det. Men heldigvis, så er det et af de netværk, som BeCharge understøtter, så kan vi bruge det der. De har så til gengæld ikke så mange andre som roaming-partnere. Ikke så mange som NLX havde, men kombinen af de her to for os i sommeren 2023 fungerer. Ja, nu har jeg så siddet og viftet med alle de her ladekort, og så tænker du måske, siger du ikke, at man skal bruge en app? Hvorfor har du alle de der ladekort? Og det er fordi, du kan altid bruge en app, men mange apps tilbyder også, at du kan købe sådan et ladekort eller en ladebrik. Det er sådan set fuldstændig det samme. Det er en lille RFID-chip, der er pakket ind på forskellige måder, og den gør, at du kan identificere dig over for ladestanderen, så ladestanderen ved, hvem du er, hvor den skal trække pengene. Og det er langt hurtigere og meget mere stabil måde at starte ladning på, end gennem en app. Hvis du bruger en app, så skal du for det første lige finde, hvad er det for en ladestation, der er på. Det gør den som regel med GPS, så det er rimelig nemt. Men så skal du ind og identificere, hvilken en af de der 8-10 forskellige ladestandere, som er her, er det, jeg sidder ved. Det er ikke altid super intuitivt, hvad nummer den har inde i appen, og hvor det står på standeren osv. Når du så har fundet ud af det, så skal du så starte ladningen. Det kræver så, at din telefon har en internetforbindelse. Og en internetforbindelse, der er god nok til, at den ligesom kan sende besked afsted til udbyderen og ned til laderen, at nu skal den starte ladningen. Og så kræver det til sidst, at laderen så også modtager den her besked fra internettet, før den kan starte ladningen. Og faktisk de 2 sidste ting, det havde vi oplevet vi problemer med begge dele på vores tur sidste år, hvor på en lader, jamen der havde jeg simpelthen så dårlig internetdækning, så jeg kunne ikke starte ladningen. Heldigvis så havde min kone et bedre dækning på sin mobil, og hun havde den samme app installeret, så hun kunne så få startet os op. Men havde det bare været mig, så havde jeg lige lidt haft et problem. Vi prøvede også en anden stander, hvor at jeg kunne godt starte ladningen fra appen. Alt så fint ud, laderen fik bare aldrig beskeden, så den startede ikke. Og i det tilfælde, der er det langt smartere at have en ladebrik eller et ladekort, fordi så er man uafhængig af det. Så hvis din app har mulighed for at få sådan et ladebrik eller et ladekort,
så vil jeg helt klart anbefale at investere i det. Det koster typisk 7500 kroner, og det er en engangsudgift, men du vil takke dig selv, fordi det gør bare det hele så meget nemmere, når du er ude at lade. Til sidst så vil jeg også anbefale, at du henter en eller to apps, som tilbyder en ladebrik eller et ladekort, og ikke noget abonnement. Der findes nogle forskellige, og dem kan jeg godt anbefale, kan man sige, fordi der er det ikke prisen, der er afgørende. Der får du helt sikkert ikke den bedste pris, men det er mere så, du har noget, du kan lade med, hvis du står et sted, hvor det kort eller den app, du normalt bruger, ikke virker, eller hvis du kommer til en lader, som ikke er dækket af den. Dem jeg vil anbefale, det er Shell Recharge, som er den ene, og så dem, der hedder Plugsurfing, som er den anden. De koster som sagt ikke noget at hente og oprette, så man putter sit betalingskort ind, og så kan man bestille sådan en ladebrik. Plugsurfing koster, tror jeg, 74 kroner. Jeg tænker, at Shell Recharge koster nogenlunde det samme i dag, jeg ved ikke. Men det er den størrelsesorden. Og det er sådan en engangsudgift, og så betaler du bare det, du lader for til den pris, der nu er på den pågældende lader. Det er som sagt typisk væsentligt højere, som vi også så med Clever. Men de her to, de dækker rigtig, rigtig mange ladenetværk. Og det vil sige, chancen for, at du kommer til en standard, hvor en af de her ikke virker, eller begge de her ikke virker, den er ret lille. Og det er en meget god backup at have. Vi brugte det selv på den her tur, hvor jeg kom til en standard, som skulle virke med Ellie-kortet. Den var i deres app og så videre, men kortet ville ikke starte laderen op. Og i stedet for så at skulle køre videre til en anden lader med ikke særlig meget strøm tilbage på batteriet, jamen så kunne jeg lige toppe op med Shell Recharge, fordi den kunne jeg godt starte laderen med. Og jeg lavede kun lige 5 kW, så vi kunne komme videre til en anden lader. Så selvom det var lidt dyre, så var det til at lægge med. Så det vil jeg helt klart anbefale som sådan en slags reservedunk, kan man sige. Plugsurfing og Shell Recharge. Så summa summarum, kan man køre på langtur i en elbil i Europa? Ja, det kan du sagtens. Især hvis du har en elbil, som ikke er sådan en lille bybil som vores, så er det ikke noget problem overhovedet. Det er en god idé at have forberedt sig lidt, så man er sikker på, at man har nogle lade-apps, der virker. Gerne nogle, der dækker rigtig mange netværk. Og helt klart, hvis du kan få et ladekort eller en ladebrik, så er det klart den nemmeste måde at starte opladning på. Og hvis du gerne vil have den bedste pris, jamen så må du shoppe lidt rundt og se, hvad er der gældende lige pt. Hvor kan du få en fornuftig pris på det abonnement, der nu passer til dig. Så er det ved at være blevet vores sidste aften her i Verona, i vores lille Airbnb. Vi skal videre i morgen tidlig, og jeg tænkte, det måske var et meget godt tidspunkt lige at lave en status over første del af turen. Generelt så kan man sige, roadtrip-planen fungerede. Det var meget mere behageligt at have de her korte stop, eller korte ture hver dag, så vi kun havde 2, maks 3 ladestop. Og igen, havde vi kørt i en elbil med et almindeligt batteri, så havde vi kun haft 1 stop, og det havde vi nok haft alligevel, selvom det havde været en benzinbil for eksempel, når du kører en 4-5 timer i løbet af en dag. Og som vi jo har set indtil videre, jamen så den tid vi har brugt på vores ladestop, og har faktisk ikke været sådan, at vi skulle vente på ladningen, det var egentlig bare den tid, vi alligevel brugte på stoppet. Så generelt kan man sige om at køre elbil på tur, det er ikke fordi man egentlig bruger specielt meget mere tid, end hvis man kører det i en benzin- eller dieselbil. Man skal bare planlægge en lille smule mere. Og selvfølgelig, når man har sådan en Vilfare 500e, som vi har, så skal man så planlægge lidt mere end det. Men det var rart med de der lidt korte stop. Det var også rart, at vi planlagde at ankomme til de byer, hvor vi så ligesom gjorde holdt i vores roadtrip der sidst på eftermiddagen. Fordi det gjorde, at vi nåede at opleve noget allerede i Berlin. Nåede vi at gå ud og se lidt af byen, gå lidt i nogle butikker, var ude og spise en hyggelig middag om aftenen. Og det samme i Salzburg. Prag havde vi så en ekstra dag lagt ind. Vi kunne også godt have haft bare en dag der, hvis det var. Men det gjorde også, at man ligesom følte, at ferien startede fra dag 1, hvor nogle gange kan det godt være, når man ligesom ved, at man skal ned til Italien, så bliver hele køreturen egentlig bare transport, der skal overstås. Og den følelse havde man ikke her, så jeg synes uanset nærmest hvilken bil man kører i, så det der med at lave en roadtrip og lave selve transportvejen også til en del af rejsen, det synes jeg faktisk kan noget. Det kan godt anbefales. Hvis jeg skal gøre en status over vores forbrug,
så ifølge bilens triptæller har vi kørt lige knap 1784 km. Og lige små 100 af dem, tror jeg, vi har kørt hernede på lidt små ture rundt omkring. Og ifølge bilens triptæller, så har vores gennemsnitsforbrug været 16,3 kWh per 100 km. Det vil sige, ganger vi det ud, så skulle vi have brugt omkring en 290-91 kWh. Jeg har prøvet at tælle sammen inde i vores apps, hvad vi har lavet de forskellige steder. Jeg har ligesom 3 ubekendte, fordi de steder, hvor vi lavede på hotellerne, der var ikke nogen måler på, og jeg fik ikke lige noteret vores start state of charge der. Så der har jeg ligesom bare estimeret til, lad os sige 25 kWh de 3 steder. Og når jeg så tæller sammen med alle de ladestop, vi har haft, så giver det cirka 310 kWh. Så kan man sige, måske har jeg overestimeret lidt. Så men midt imellem omkring 300 kWh har vi brugt på den her tur indtil videre. Vi har lavet 2 gange med Ellie-appen, eller en enkelt gang med Shell Recharge, men kun 5 kWh, fordi vi lige skulle toppe op. Så har vi lavet på hotellerne de der 3 gange, og resten af tiden har vi kunne lade med BeCharge. I kroner og øre, så hotellerne, det første hotel i Berlin, der kostede det altså ikke noget at lade, fordi prisen for at parkere var den samme, uanset om du lavede det eller ej. Så det var en gratis omgang. I Prag, der betalte vi 6 euro i tillæg for at kunne fylde bilen op, og i Salzburg, i parkeringsanlægget, der kom vi af med lige knap 10 euro. Og alt i alt, de 3 priser, eller 2 kan man sige, og så det vi har lavet i de forskellige apps, det giver os en samlet udgift indtil videre på ladning på 811 kroner. Vi har stadig lidt over 313 kWh tilbage i BeCharge. Jeg købte jo de her 500 kWh på en måned, da vi tog afsted. Og da vi har en 1400-1500 km hjem cirka, så burde vi egentlig kunne nøjes med det. Og jeg har kunne finde ladere, så vidt jeg kan se, der alle sammen virker med BeCharge, primært Ionity på vejen hjem. Og det giver os jo så en samlet både tur, rækkevidde på omkring 3200 km og til ca. 1600 kroner. Så omkring 50 øre per kilometer i brændstof har det kostet os. Nu må vi se, hvordan det ender, når vi kommer helt hjem. Vi kører i morgen tidligt, men vi kører ikke direkte til Danmark. Vi kører nemlig først lige 200 km vestover til Malpensa lufthavn ud fra Milano, hvor vi stiller bilen. Så flyver vi en tur til Palma og skal besøge nogle af vores gode venner. Og 5 dage senere, så vender vi retur til Milano og henter vores bil, og så kører vi hjemme. Og på hjemturen, der har vi så kun 2 overnatninger, så vi kommer til at have nogle lidt længere stræk at køre hver dag. Lidt i stil med sidste år, men ikke helt så lange stræk. Det længste stræk, vi har lagt ind i forhold til, hvor vi overnatter, det bliver det sidste, og det vil sige, det er der, hvor vi ender derhjemme. Så der har vi ligesom tænkt, der kan vi godt lige strække den lidt ekstra. Men hvordan det kommer til at gå, det har jeg tænkt mig at putte i en anden del af den her video, for den er efterhånden allerede blevet rimelig lang. Og frem for at du skal sidde her i 1,5 time og kigge med, så tænker jeg, så kan vi i hvert fald lige starte med første del. Og anden del, den kommer så kort efter. Jeg skal nok lægge et link i beskrivelsen til den her video. Og hvis du ser videoen, og der ikke er noget link endnu, så kan du overveje at abonnere og klikke på klokken, så får du besked, når den nye video kommer. Og alternativt, så kan du bare kigge ind senere. Jeg skal i hvert fald nok sørge for, at linket til del 2, det bliver opdateret nede i beskrivelsen her, så snart den er klar. Men ellers vil jeg melde fra for del 1 og sige, vi ses i del 2.